Jeg hedder Agnete, og jeg er 22 år gammel. Og lige nu studerer jeg tredje semester som laborant. Jeg interesserer mig rigtig meget for mikrobiologi og bakterier og sådan nogle små latter ting. Jeg synes, det er vildt fascinerende, og så synes jeg, det er fedt, at man kan som laborant gå ind og arbejde med de her forskellige ting. Førhen gik jeg på Roskilde Universitet, men jeg fandt hurtigt ud af, at laboratoriearbejdet var meget sjovere. Så jeg droppede ud og valgte at starte her i stedet. Altså, min drøm er jo at blive laborant. Og jeg har faktisk været så heldig at få en praktikplads hos Novo Nordisk, hvor jeg kommer til at arbejde med mikrobiologi, som jeg interesserer mig rigtig meget for. Og så det har bare givet mig, at okay, det er rent faktisk det, jeg vil, og det kunne være fedt, hvis jeg så kunne få lov til at lave mine egne projekter senere her.